Hej Ole, jeg vil gerne forklare opgave 11. Og det første vi får givet, det er, at en vektorfunktion, vektor s, er givet ved det her. Og for at tegne den her parameterkurve for vektor s, så bruger vi altså GeoGebra. Inde i GeoGebra, der skriver vi kurve, og så indsætter jeg først min øverste værdi her, og så bagefter min nederste værdi. Og så laver jeg en afgrænsning i -4 og 4. Og så kommer den altså til at se sådan noget. Så det her, det er altså vores parameterkurve for vektor s. Ja. Nede i B, der skal vi bestemme gradtallet for den spidse vinkel mellem kurvens to tangenter i P. Og vi har så fået givet, at punktet P er 11,0, og det er et dobbeltpunkt på kurven. Og for at finde det her gradtal, så sætter vi først x af t lige med punkternes x-værdi. Og det her, det er x af t, og punkternes x-værdi fik vi givet i opgaven her. Ja. Og så bagefter så isolerer vi så t, og så får vi to t-værdier. -3 og 3. Og det samme gør vi altså ved y. Vi sætter vores y af t, som var den her nede, sætter vi lige med punkternes y-værdi, som vi fik givet i opgaven, var 0. Sådan der. Så vi sætter altså vores y af t, som var givet det her, lige med punkternes y-værdi, som var givet 0. Og det giver altså 3 t-værdier. -3, 0 og 3. Og da vi fik at vide, at det var et dobbeltpunkt, så tager vi de to punkter, der går igen, som er t lige med -3 og t lige med 3. Ja. Bagefter så definerer vi så vores funktion, som vi fik givet op i opgaven her, vores vektorfunktion. Den definerer vi. Og de to t-værdier for dobbeltpunktet, som vi fandt heroppe, som ses, ja, de to punkter, som ses både i x og i y, som var -3 og 3, dem sætter man altså ind i den differentierede funktion, som vi kan se, vi gør hernede. Og det giver altså to vektorer, som vi kan bruge til at sætte ind i GeoGebra. Og når vi sætter de to ind, så det er de to her, som jeg har tegnet her, så kan vi altså finde en vinkel, der ligger imellem. Og det gør vi bare ved at bruge værktøjet vinkel. Og vores vinkel er så 36 grader, cirka. 36,87 grader. Ja. Så gradtallet for den spidse vinkel er altså 36,87 grader. Ja, nede i C, der skal vi bestemme arealet af dette rektangel. Og derfor har vi altså givet, at kurven har 3 tangenter, der hver for sig er parallel med en af koordinatsystemets akser. Og disse 3 tangenter danner sammen med linjen med ligningen x lige med 11 et rektangel. Så går jeg lige ned. For at finde de her tangenter, som er parallelle med x-aksen, så opdeler vi den her funktion i to. Så vi tager altså x af t og y af t, og så definerer vi dem hernede. Og tangenten er altså parallel med x-aksen, når hastighedsvektoren er vandret. Derfor så sætter vi x-mærke af t lige med 0, da det giver, da hvis man sætter x af t lige med 0, så finder man, så er det vandret. X-mærke af t lige med 0 er en vandret tangent. Det er det, jeg prøver at sige. Og der løser vi så ligningen, og der får vi altså t-værdien minus kvadratroden af 3, og t-værdien kvadratroden af 3. Så det betyder altså, at funktionen har vandrette punkter i henholdsvis de her to her. Og det samme gør vi så med x af t. Vi sætter x-mærke af t lige med 0, og det gør så, at vi finder de lodrette punkter. Og de lodrette punkter, det er så t lige med 0. Så det vil sige, at funktionen har kun et lodret punkt. Ja. Og t-værdierne indsættes så i vektorfunktionen, som vi fik givet i opgaven. Det kan man se her. Først så indsætter vi de vandrette. De vandrette. Vi indsætter de vandrette. Og der får vi så givet to vektorer, som man kan omskrive til punkter, som jeg gør hernede. Og det samme gør vi så med vores lodrette punkt. Der får vi så punktet 2,0. Der er skrevet her. Og jeg indsætter så mine vandrette punkter og mit lodrette punkt ind her. Og vi fik jo så givet i opgaven, at linjen med ligningen x lige med 11 også er med til at danne den. Så jeg indsætter
x lig med 11, som er den herovre, og min x lig med 2 herover, og min y lig med 10,39, og min y, som var minus 10,39 hernede. Og det giver så den her rektangel. Og for at finde arealet af den her rektangel, så bruger jeg det, der hedder polygon, værktøjet polygon, og så trykker jeg på alle de her punkter, og så giver det mig ligesom det her. Og det gør så, at jeg kan bruge værktøjet areal til at finde det samlede areal, som så er 187,02. Så arealet for rektanglen er cirka 187. Ja.